Hej, jeg skal prøve at vise jer, hvordan man binder et slips. Det har der været lidt stemning for. Der findes selvfølgelig slips af forskellige længder, og der findes også forskellige slipsknuder. Det jeg vil bruge her, det er vores standard gripper slips, og knuden jeg vil binde, den hedder en double windsor. Lidt teknisk i termer, sådan inden jeg går i gang. Jeg vil referere til den brede ende af slipset, og så til den smalle ende af slipset, sådan hvis du skal prøve at følge videoen. Det første jeg gør, jeg folder min krave op på den skjorte, jeg har på. Så tager jeg slipset på, så har jeg nu den brede ende hængende ned på min højre side, og den smalle ende hængende ned på min venstre side. Så skal jeg ligesom have justeret slipsets længde nu her. Og det her, det vil nok passe godt til sådan en størrelse som mig. Så tager jeg nu den brede ende og lægger over den smalle ende, så jeg nu har den brede ende på min venstre side og den smalle ende på min højre side. Og nu skal jeg så have lavet den sidste justering af slipsets længde, og det passer sådan nogenlunde mere ned til brystlommen på mig her. Så tager jeg nu den brede ende af slipset og kører op igennem på venstre side, og lad den falde ned igen på venstre side her. Det næste jeg så gør, nu skal jeg have den brede ende over på den højre side, så der kører jeg den indenom den smalle side her, så de nu bytter plads. Og så vil vrangen være vendt udad nu, på den brede side af slipset. Når jeg så har det, så tager jeg nu den brede ende og kører op igennem og ned igennem herude igen. Og den hænger stadigvæk med vrangen ud af. Og den brede side er stadigvæk på min højre side, og den smalle er på min venstre side. Når man så står og binder det her, det er nemmest i et spejl, så man kan stå og se, hvad det er, man laver. Så skal man sørge for, at det, man får bundet her midt på, at det ligesom er pænt og ikke har for mange folder og så videre. Så man skal stå sådan og nøgle lidt med det hele tiden. Det næste skridt er, at jeg nu tager den brede del og ligesom fører over på den her måde. Men mens jeg gør det, så skal jeg sådan ligesom prøve at holde ved den knude, jeg har lavet her i forvejen. Så jeg fører den over her. Og så laver jeg ligesom sådan en lille lomme her, for den skal jeg have puttet slipset ned igen lige om lidt. Og så fører jeg den op igen. Og så vender den nu med, hvad kan man sige, vrangen ind mod mig selv, og så fører jeg slipset ned igennem den lomme, jeg lige har lavet her. Og her skal jeg så ligesom stå og lave knuden pæn. Og det var derfor, der ikke måtte komme folder og så videre på her. Så nu har jeg altså den hvad kan man sige, den brede ende her. Den bruger jeg til, at hvis jeg hiver i den, så strammer jeg slipset knuden til. Og den smalle ende, hvis jeg hiver i den, så strammer jeg ligesom slipset til, så det passer i halsen her. Så det er sådan en kombination af at stramme slipseknuden til, og få det til at passe. Således. So